En kat som Misty her, og mange andre katte, der har tynd hår, meget fin pels, der vil tit kunne gøre med et standardskær, og det vil vi nu prøve at vise, hvordan et skær 4 ser ud i forhold til et skær 3 på en pels, der er fin. Det går som regel betydeligt nemmere med et skær 4 til et tyk pels som det her. Jeg vil nu lige prøve at vise, hvordan man skifter skær på en Moser Max 45. Det plejer at forløbe rimelig enkelt, men det kan drille en lille smule for nogen. Der sidder en knap her bagpå. Den trykker man frem. Og så hiver man op i skæret. Og så trækker man ud af slisken. Så tager man et andet skær på 3 mm, som ser sådan her ud. Så sætter vi ind her, og nu tror jeg ikke, den vil gå ned. Det vil den så godt, men typisk så vil det være sådan, at der sidder en hvid pæl her, der skal trække skæret frem og tilbage til siden. Og den skal altså sidde ned i det mellemrum, som vi kan se her. Gør den ikke det, så har du meget svært ved at presse den op og få den låst. Så du sætter den bare ind på skinnen på bagsiden, trykker knappen op og skubber skæret op, slipper knappen, og så sidder skæret fast. Og så skulle du gerne trimme. Og det gør den. Vi har nu skiftet skær på vores Moser Max 45 trimmer over til et 3 mm, som er et finere skær, der går tættere i bund og går efterlader nogle få millimeter. Nu har vi fat i Brita, en anden kat, som har også en lille smule tyk pælknap, knap så tyk som Mistys. Det er en blanding af en Maine Coon og så en almindelig gårdkat. Brita er lidt mere vild med det her end Misty som regel er. Vi klipper nu Brita, og vi bruger 3 mm. Man kan bruge et 4 mm, hvis det skal gå lidt hurtigere. For eksempel, den kan tage noget mere pels ind i. Hvis pels er meget, meget tyk, kan det være en fordel med et 4. Men vi bruger 3 mm nu. Det er nok til en pels som Britas. Og det betyder så, at hun bliver klippet helt i bunden, men du kan også sætte afstandskamme på. Det fungerer ikke helt så godt som et rent skær, men det er en mulighed i hvert fald, så du efterlader mere pels.
Men Paul, hun prøver at trimme nu, og så kan vi prøve at se, hvordan det ser ud, når der er efterladt en 3-4 mm. Det er på vej til at blive sommer, så vi plejer at klippe hende helt i bunden, cirka en gang om året. Specielt her ved sommertid, der er det et godt tidspunkt, ja, selvfølgelig på grund af varmen nedenfor. Det ser lidt tak og ujævn ud lige i øjeblikket, men når først du er færdig og hårdt pelsen lige falder til, så ser det rigtig godt ud. Det kan være lidt mere tricky at komme ind og trimme under maven. Huden er lidt blødere, og pelsen er en lille smule blødere også. Det kan være lidt sværere, men omvendt det behøver ikke være helt så fint under, som det gør ovenover selvfølgelig, fordi at, ja, man kan simpelthen ikke se det. Og så sætter vi lige Brita op. Det er der ikke ret mange katte, der kan lide det her, men det skal gå lidt kvikt. Og det kan man hurtigt lige trimme det værste der helt under kroppen. Vi laver nu et hygiejne-trim-klip på Brita. Og det er ligesom Mistif, som vi har klippet lige før, for at undgå, at der sætter sig afføring og skidt omkring det lange pels bagpå. Som katten så trækker rundt i hus eller andre steder, hvor man ikke har så meget lyst til, at det skal være. Så det vil vi gerne have klippet helt i bunden her til sommer. Og det prøver vi lige at gøre nu. You don't have to wait for it.
Vi tager lige det første halen også. Og sådan, så kan vi gå sommeren i møde uden at få skidt og lort til at sidde i pelsen. Man kan se, når pelsen lige falder til, efter man har trimmet, så er den blank, og den er fin. Knap så fin under maven, men som jeg sagde i videoen, det er heller ikke helt så nødvendigt, at den er helt glat barberer under.